Koncentrationen er høj, både på og uden for banen. I Tyrkiet er nemlig både fodbolden og lektierne i fokus hos de unge landsholdsspillere. Det er en god ting, at der er det her lektielæsning om aftenen, ikke? Som ligesom kan sætte sig ned og fordybe sig. Og de andre også gør det, ens værelseskammerat, så der ikke render 5-6 mennesker rundt herinde, når man gerne vil sidde og prøve at koncentrere sig. Så. Lige i starten synes jeg, det er meget svært, men efter noget tid, så synes jeg, man har tilpasset det, og man har lært, hvornår man skal lave lektier, og er det også en vigtig del af at være på et landshold? Nej, det er ikke altid lige nemt at drible mellem fodbolden og skolen. Ej, også efter sådan en lang træningsdag og sådan noget, så kan det godt blive lidt tungt i længden, men jeg satser altid på at få mine ting lavet, ikke, så jeg altid kan følge med. Og jeg er ikke så vild med, at jeg er meget bagud, når jeg kommer tilbage efter sådan en tur. Det er svært, når man har sådan en lang træningsdag, og man er træt om i hovedet, men det kræver bare noget motivation for stadig at hænge med op i skolen, selvom man er på tur og væk hjemmefra. U21-landsholdsspilleren Jakob Blåbjerg ved selv, hvor svært det kan være, især som ung spiller, at holde fast i både fodbold og uddannelse. Noget han også selv tidligere har været udfordret på. Jeg tror, det var måske i starten af min gymnasietid, at det lige pludselig slog mig, at jeg tænkte, Jakob, det her er rigtig hårdt for dig lige nu. Du har ikke overskud til at give den en ordentlig skalle ud på fodboldbanen, og du kommer bagefter i skolen. Så jeg satte mig ligesom ned og sagde, okay, hvis jeg skal få det bedste ud af det her lige nu, jamen så bliver du nødt til at sætte tingene i nogle rammer. Det, jeg vil snakke lidt om i dag, det er, at jeg vil komme lidt ind på jeres hverdag. Gode råd som U21-spilleren, der til daglig læser civilingeniør på Aalborg Universitet ved siden af fodbolden, for nylig gav videre til de danske U16 og U17 landsholdsspillere her under DBU's træningstur i Tyrkiet. Det, jeg gerne ville med det var jo at fortælle dem lidt om, hvordan jeg selv har kombineret det at gå i skole i en eliteidrætsklasse, både i folkeskolen og på gymnasiet, samtidig med at have en hel masse træninger ude på AB for mit vedkommende. Hvordan man kan strukturere og planlægge sig lidt foran, sådan at man forhåbentlig får noget overskud, når man kommer på træningsbanen. Og der blev skam også lyttet. Så næste år der skal jeg til at komme på gymnasiet, og han viste sådan en masse ting, hvordan han planlægger sin uge. Og det vil jeg helt sikkert bruge, og føler, det er en god metode til at lægge en stram hverdag. Men de unge spillere ved også godt, hvad der kræves for at være skarp i både fodbold og fysik. Ja, det er vigtigt at have en god kontakt med lærerne, men så er det vigtigt, at man ligesom hiver op i sig selv, og at man får lavet de ting, som man nu får udleveret. Fordi at, bare fordi man spiller på højt niveau, og måske er en dygtig fodboldspiller, så er det jo ikke ens betydet med, at man ikke skal have en god uddannelse.